Kære Christina, så blev du 40 år. 40! Tænk, i 1986, altså det er ikke så lang tid siden, og man prøver at tænke, det er gået 40 år. Det lyder helt vildt, for man kan jo slet ikke se det på dig. Du ser stadig så ung ud. Faktisk, så er du så frisk, at der nogle gange overvejer, om det har noget med havluften at gøre. Men jeg ved selvfølgelig godt, hvad hemmeligheden er. Det er jo mig, der holder dig ung. Tilbage i 2016, den 9. december, vores første date hjemme hos dig. Jeg kom ind ad døren. Jeg var nervøs, men du smilede. Og jeg vidste ret hurtigt, at du var noget helt specielt. Og jeg tænkte, okay, enten er hun mit livs kærlighed, eller også kommer jeg bare til at være forpustet. Og ja, jeg fik ret i begge dele. Jeg er stadigvæk ikke helt sikker på, om du allerede dengang havde udtænkt en plan med resten af vores liv. Men det ville nu ikke undre mig, hvis du havde. Vi har holdt sammen lige siden. Et par år senere flyttede dig og Julia til Brundsnes. Og så boede vi alle 5 under samme tag. Et hus fuld af liv. Grin, kaos, sko, jakker og masser af kærlighed. Et hjem, du har formet. Vi har formet. Det er dig, der har skabt rammen for den familie, vi er i dag, hvor alt passer så godt sammen. Og i 2019 sagde du, skal vi ikke have et barn mere, inden vi bliver for gamle? Okay, tænkte jeg. Hun mener det. Og som altid, når du sætter dig noget i hovedet, så sker det. Der er jo ikke langt fra tanke til handling ved dig. Og når du melder noget ud, så ved jeg godt, hvad klokken har slået. Så i 2020 kom Tobias, og vi nåede det lige inden vi blev for gamle. Eller, jeg blev for gammel i hvert fald. Mor med stort M har du altid været. Ikke bare for Tobias, men for alle børnene. Det ligger i dig. Omsorg, tryghed og kærlighed. Du er den, der redder dagen, trøster, organiserer, vasker, planlægger og husker alt det, jeg glemmer. Men du gør det med et smil. Du er kærlig, omsorgsfuld, smilende, energisk og spontan. Ja, nogle gange er du så energisk, at jeg lidt overvejer, om du har en indbygget motor. Du er typen, der får en idé, og så ligger det nærmest i luften. Det skal helst være lavet i går. Og når du ser på mig, så ved jeg godt, hvad klokken har slået. Du får idéerne, og jeg udfører dem så hurtigt jeg kan. Ja, og så er der det der med planlægning. Så hvis I nogensinde har set Christina planlægge noget, ved I, hun tænker alt igennem. Planlægger alt ned til mindste detalje. Du tænker tingene igennem igen og igen. Du ved bestemt alt, hvad du vil have. Præcis hvordan det skal være. Og du har formet vores hjem. Du har formet vores familie. Og her i Brundsnes er du faldet så godt til. Du har fået venner. Og alle de gode mennesker, der sidder rundt omkring dig her. For du er den type,
andre naturligt søger hen til, og alle kan godt lide dig. Du er varm. Du er nærværende. Du er sjov. Du er sådan en, der faktisk bare gør en forskel, bare ved at være dig. Du er både sød, sjov, klog, smuk og god til at danse. Men vi andre må bare nøjes med en eller to ting. Det er faktisk lidt uretfærdigt. Og ja, apropos dans. Hvis der er en god fest, eller et sted, hvor du kan danse, og der er et dansegulv, det er lige dig. Det er som verden bliver lidt sjovere, når du danser. Og du danser som verden slet ikke kan få nok af dig. Og folk elsker det. Jeg elsker det. Men jeg forstår stadigvæk ikke helt, hvor du får al den energi fra. Jeg mistænker lidt, at du oplader med et eller andet om natten. Men du kan også selv slappe af lidt en gang imellem. En sjælden dag, hvor du faktisk ligger på sofaen og ikke rejser dig, fordi du lige kom i tanke om noget. Det er næsten så sjældent, at vi burde sætte kryds i kalenderen. Og de øjeblikke er guld værd. Du elsker hjemlig hygge, når vi endelig har ro til det. Du vil altid det bedste for børnene, for mig, for dig selv og for alle omkring dig. Du har et kæmpe hjerte, og det siger jeg ikke så let. Os to sammen, det er lykken. Christina, du er ikke bare min partner. Du er min glæde, min energi, mit grin i hverdagen. Du er den, der holder os alle sammen i gang. Du er den, der gør vores liv fyldt med kærlighed, orden, varme og projekter. Og så lige et projekt mere. Du er stærk. Du er sjov. Du er kærlig. Og du er helt uundværlig. Men vigtigst af alt, du vil altid det bedste for dig selv, for børnene, for familien og for vores venner. Du tænker på alle andre, før du tænker på dig selv. Du giver af dig selv hver eneste dag. Christina, du er den stærkeste, mest kærlige og mest inspirerende kvinde, jeg kender. Du er min bedste ven, min partner, min støtte, mit grin i hverdagen, mit modspil og ikke mindst mit medspil. Du gør livet rigere, varmere og meget sjovere. 40 år, og du er kun blevet smukkere, klogere og endnu mere fantastisk. Jeg elsker dig for alt det, du er, for alt det, vi er sammen. Og jeg glæder mig til de næste 40 år med dig. Og alle dine gode idéer. Og alle de projekter, som jeg ikke ved, jeg skal lave endnu. Jeg elsker dig mere end noget andet i hele verden. Så kære Christina, tillykke med de 40 år. Skål for dig, dit smukke hjerte, din vilde energi, dine mange idéer, og for os og for alt det, der stadig venter. Jeg elsker dig.